Carl Bloch har foretaget en masse ændringer og justeringer under udarbejdelsen af det her motiv. Ikke mindst de tre hovedpersoner i forgrunden. Overalt er der foretaget små ændringer i konturerne og i omridsene, hvor han har justeret og malet ovenpå og flyttet. Det er især tydeligt for eksempel til venstre for den ene piges røde ærme og hendes hvide hovedklæde. Noget af det eneste, der ser ud til at have ligget fast fra starten, det er de tre ansigter. Nogle steder kan man også se ændringerne i motivet, fordi det øverste farvelag er blevet mere gennemsigtigt. Det er især tydeligt i den del af duen, der vender ind mod den forreste mand. Opstillingen med måltidet oven på bordet kan man også se er malet bagfra og frem. Det vil sige, at han har malet de bagerste ting først, og så de forreste ting ovenpå. Et andet billede, hvor der også er foretaget en masse ændringer i motivet, men hvor det lykkedes maleren at undgå problemet med optørringsrevner, er Joachim Skovgaards Kristus i de dødes rige.